the daylight comes. Sjovt at springe og være sammen med sine gode venner. Leave your bag of bones underneath your bed. Everything. Altså, det er ret irriterende, hvis man ikke kan få et spring til at lykkes. Ja, hvis man hele tiden prøver, og det går ikke. Now, as I should be. Jeg gad godt at være Danmarksmester, men det tror jeg ikke, jeg bliver. Du kan da håbe. Altså, måske vil jeg blive ved at sådan komme på efterskole og sådan noget. Koncentrere sig rigtig meget og tænke over, hvad man skal lave, hvis det skal sådan gå helt. Spring, altså et nyt spring, og så, så bliver man rigtig alle de andre, de klapper ind. Og sådan. Det er meget sjovt. Det kilder meget i maven, hvis man skal lave et nyt spring.